Jeg kalder historien for Venter på ordene, men I må selv bestemme. Min mor har altid godt kunne sige I love you. I ved, på den der henkastede måde, når jeg var ud af døren. Men de 3 små ord, de største ord, kærlighedens ord, har min mor aldrig sagt til mig. Jeg har aldrig sagt ordene til min mor. Elsker jeg min mor? Elsker min mor mig? Det ved jeg ikke. Det er jeg i tvivl om. Det har jeg været i tvivl om. Det er ikke talt. Jeg har ikke kunne mærke de 3 små ord. Jeg har ikke kunne føle dem. Og hvis der er dukket kærlighed op mellem min mor og mig, så fortrængte jeg ordene. For hvis jeg sagde dem, vidste jeg ikke, om hun ville sige dem igen. Der var godt nok juledag der for 7 år siden. Min mor og jeg stod i køkkenet i mit barndomshjem, mens min far fulgte min søster ned til bussen. Og min mor, hun sagde de 3 små ord, godt nok indirekte, i form af en undskyldning for fortiden, men der mellem flæskesteg, rødkål og koldand fra dagen før, der kunne jeg næsten mærke kærligheden. De 3 små ord var langt væk året efter. Min far var der. Og så er min mor altid lidt en anden. Hun var godt nok stadig i køkkenet, men alligevel var hun væk. Der var overdådet julemad på bordet, og på gulvet var der æggeskal. Pas på den. Vi skal gå meget forsigtigt på den, for far kan blive sur, far kan blive vred. Husk at klemme dig selv, for der er så mange ting, vi ikke må sige. Der er så mange hemmeligheder, vi skal vedligeholde. Jeg var 38, men jeg kunne lige så godt have været 14. For stemningen strammede ligesom dengang, og det samme gjorde skjort. Jeg sad over for min mor, men det var som om, at hun var 10.000 kilometer væk, og min barndoms film spillede for mit indre blik. Jeg så mor, der sad ved morgenbordet og kiggede på teksten på mælkekartonen i stedet for på mig. Jeg så mor, der drejede hovedet væk, når hun så, at jeg havde grædt. Jeg så mor, hvis svar på svære spørgsmål var tavshed eller gå i seng. Jeg så mor, der hele tiden måtte balancere opmærksomheden mellem sin mand og sin søn. Kære morfar, jeg har brug for en pause i mit forhold til jer. Kærlighedens 3 små ord så ud til at være begravet for altid, da jeg i marts 2018 skrev en mail til mine forældre. Jeg var vred, skuffet og ked af det. Og julen 2018, den fejrede jeg alene, for det var ikke det værd at lave en fest med knuste hjerter og hele æggeskaller. Gud, giv mig sindsro til at acceptere de mennesker, jeg ikke kan ændre, mod til at ændre det menneske, jeg kan, og visdom til at se, at det menneske, jeg kan ændre, er mig. Jeg var på Herrens mark i forholdet til mine forældre indtil november 2021. Her var det som om, at Gud viskede mig i øret og sagde, du skal ringe til din mor, Martin. Min mor tog telefonen med det samme, og pludselig kom ordene. Jeg synes, I har opført jer som nogle idioter, mor. Det synes vi også, du har, Martin. Det var som om luften blev renset, og jorden blev klar til kærlighedens spirende ord. Det er sommeren 2023. Jeg står i mit køkken, da min mor ringer til mig.
Hun snakker hurtigt, for hun har meget på hjerte. Min far har det skidt, og hun har svært ved at bære det. Ud af ingentings jord er kærlighedsblomsten sprunget ud, og jeg mærker de 3 små ord. Jeg føler dem, og fortrængningen er lettet. Jeg elsker dig, mor. Jeg elsker også dig, Martin. Tabuet er brudt, hjerterne hele, æggeskallerne knust, og vi græder sammen i telefonen.